Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag der skal vi ikke lave mad, vi skal lave kage. Vi skal lave hindbærsnitter. Og jeg har skrevet ned her, fordi min far han har været bager i rigtig mange år her til maj. Og han har kommet med lidt forskellige gode råd til de her hindbærsnitter. Blandt andet så skal smøret være så koldt som muligt, når man begynder at ælte den her dej sammen. Og det skal den, fordi altså, så er den nemmere at rulle ud, siger han. Og det får vi at se om lidt, om det passer. Her i ælteskålen, der har jeg blandet 200 gram hvid fuldkornsmel, 365 gram hvedemel, 300 gram sukker, 100 gram mandelmel, 4 gram bagepulver, 10 gram vaniljesukker. Og så skal der altså de her 430 gram iskold smør og 2 æg i. Ægene, de skal først i, når smøret det er æltet rundt i dejen, altså smuldret helt ud i dejen. Så jeg har tænkt mig at skære smøret sådan i mindre stykker. Så kan vi lige køre sådan, begynde at sætte den til at ælte sammen. Og den gamle bager, han siger, at det kræver god tålmodighed, så det må vi have. Det behøver du ikke at have helt så meget, fordi jeg lader den lige køre lidt hurtigere nu her. Ikke maskinen, men videoen, indtil det er æltet sammen, eller æltet godt ud i den her melblanding. Nu kan jeg så se, at det er en god idé også lige at skrabe ned fra kanten, så det gør vi lige. Det er lige med husk på værktøjet derhen. Så tror jeg, vi er ved at være nået i mål. Nu er det kun smuldret. Der er ikke noget smør at se længere. Og ifølge den gamle bager, så skulle det være målet med det her. Så nu skal vi have de to æg i. Og så skal de igen køre indtil ægget det er fordelt ud i den her masse. Men også kun lige fordelt ud. Så snart de er det, altså æggene, så skal dejen op, og så kan vi lige give den resten på køkkenbordet. Så er æggene ikke at se mere, og så skal vi altså have resten af arbejdet gjort på køkkenbordet. Og der var det halve hindbærsnitterne lige ved at havne på gulvet. Ikke vi kan noget af. Så. Så er vi ved at have samling på flokkerne. Så skal vi have den her delt op i to lige store, så jeg skal altså have regnet ud, hvor meget det er. Nu ser vi lige, hvad klumpen vejer først. Og den vejer 1527. Det er... Det kan jeg simpelthen ikke i hovedet, så der skal lige min assistent til at hjælpe mig med at regne. Her har vi i hvert fald cirka halvdelen, så lad os se, hvor meget det passer. Nu vil være lidt nøjagtig. 763. Så det var næsten. Sådan. Så har vi altså to lige store klumper dej, som skal rulles ud. Og de skal rulles ud, så de passer til den størrelse. Fordi den ene, den skal ligge i bunden selvfølgelig. Det er den, vi smører hindbær på. Og den anden, den skal så rulles ud ovenover den. Altså ikke rulles ud, men lægges ud ovenover den. Nu skal vi have det mel på bordet. Og der skal det kun lige være den mængde, der skal til for, at det stadigvæk kan slippe.
Nu prøver vi at se, hvor godt det her vil lykkes. Ja, den er lidt levende. Lidt vel meget måske. Nu har vi cirka størrelse. Så prøver jeg at rulle det op her på min kagerulle. Se hvor heldig jeg er med det. Se her, jeg skal have lidt mere mel på, hvis det skal lykkes. Ja, den går simpelthen i stykker. Der skal mere mel på bordet. Så det er lige en ommer. Jeg prøver igen. Og se bagpladen, den er godt smurt. Og det er selvfølgelig, fordi det her helst skulle slippe. Kan lige rulle det sidste, når den ligger derovre på. Det tror jeg, vi prøver. Vi prøver en gang mere. Whoopty. Jeg kunne jo ændre opskriften her til at hedde rustikke hindbærsnitter. Så kan det være, at det kommer til at passe meget godt. Lad os se, om den så kan nå derned. Det kan den lige. Sådan. Her har vi den første bund. Nu skal vi lige have målt noget hindbærmarmelade af. Og skålen står derovre. For vi skal bruge 450 gram hindbærmarmelade. Sådan cirka. Her er der 365 gram. Hvad skriver de egentlig? Ja, 380 gram. Hvis jeg nu har fået det hele ud, så er det nok passet meget godt. 440 gram, det tror jeg lige, vi prøver at køre med. Og det skal jo så fordeles ud på den dej, der er her. Ind til cirka en halv centimeter fra kanten. Ja. Fra kanten. Sådan. Ikke ned ad kanten. Så er det kun lige at drøbe efter der, hvor man lige kan se, der mangler lidt. Hej, der mangler også lidt på gulvet. Der mangler faktisk en del, hvis gulvet skal fyldes. Nu skal jeg bespørge, at jeg kommer til at træde det. Så skal vi rulle den anden klump ud, så den kommer til at passe ovenover. Og belære der før, så skal der altså en god del mel på bordet her. Så prøver vi at se, om vi kan få det til at passe nogenlunde. Den slipper i hvert fald bordet. Måske også lige rigeligt mel. Den passer i hvert fald ikke helt ovenpå endnu. Nu mit øje må det jo ikke sådan lige måske det allerbedste, men... Kan vi bruge den der klat? Det er vist sådan cirka, hvad siger min assistent? Næsten. Jeg tror, vi prøver at køre med det. Ja, lad os se. Så kan man kombinere, det er jo blevet moderne, og lægge puslespil. Så. Det kan vi jo så få til at passe her. Så det hjørne herovre, det er til dem, der godt kan lide det rigtig rustikt. Se, nu har vi så den her hindbær-snitte i stor format. Så det må blive en hindbærkage. Nu skal den prikkes med en gaffel. Og ovnen er tændt på 180 grader. Sådan der. Skal jeg lige have vasket fingre. Nu fik jeg fundet æg frem, for der skal pensles her med et æg, der er pisket sammen med en lille smule vand. Og jeg har hældt lidt vand i. Sådan der. Det pensler vi ovenpå her.
Sådan. Også mit rustikke hjørne herovre. Altså det hele kagen er rustik. Så det er rustikke hjemmebagsnitter vi bager. Det er altid godt at sige rustik, så kan man dække alle fejl ind under det. Nu skal den bages i 25 minutter ved de her 180 grader, indtil den er gylden, sprød og lækker. Og så ses vi igen. Nu putter jeg den lige i ovnen. Jeg har lige måttet rådføre mig lidt med den gamle bager undervejs, fordi kagen blev jo altså lige en anelse tykkere, end det var tiltænkt, og ja, så skal den jo også bage lidt længere. Det har den gjort nu. Nu skal vi have den ud. Lige herover, det er fordi min ovn den bager ujævnt, når det er på varmluft. Der er den blevet en lille smule mørk. Men ellers er den faktisk rigtig fin at se til. Nu skal den simpelthen stå og køle helt af. Og når den er kølet helt af og har sat sig godt, så skal der glasur på. Og det skal vi have pyntet lidt med noget frysetaget hindbær. Så det er vi tilbage med. Så kan den køle af, og den er helt perfekt. Efter det, jeg fik at vide, så skal den herude være sprød, og så snart man lige kommer herind, skal den være blød, og den er lige præcis sådan. Det der varmluft i min ovn har altså lige gjort, at det her hjørne her, det er til dem, der godt kan lide, den er rigeligt bagt. Så det tror jeg lige, vi springer let og elegant henover. Men nu skal vi have det her glasur på. Jeg har rørt helt almindelig hvid glasur med flormelis og vand. Og der er det vigtigt, at man lige passer på ikke at putte for meget vand i, fordi så som bliver med at hælde sukker i. Og så mangler måske lidt vand, så hælder man vand i, og så ender det galt. Så bare start ud med en mængde flormelis og stille og roligt putte vand i. Men nu skal vi altså have det fordelt ud på kagen her. Det er spændende at se, om jeg har blandet nok. Det ser faktisk ikke sådan ud, men lad os nu se. Nej, det har jeg ikke. Jeg blander lige lidt mere glasur, og så er vi tilbage lige om et øjeblik. Så prøver vi igen. Nu har jeg blandet lidt mere glasur. Må vi se, om der er nok den her gang. Og det ser lidt mere ud til det. Nu kunne man også bare skynde sig at putte masser af hvid glasur hen over det der brændte område der. Så er der ingen, der opdager det. Men det gør vi jo ikke. Så de der små bakker i landskabet der, det er fordi, det er en rustik hindbærsnitte. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor den har lavet dem. Men jeg kunne forestille mig, det er marmeladen, der har boblet op under dejen. Men jeg er sikker på, at det smager godt. Det dufter i hvert fald rigtigt. Det er jo et godt udgangspunkt. Så. Det er noget fjette stads. Så tager vi lige frysetørret hindbær her. Det har jeg blendet. Lige de der store klumper der, synes jeg måske ikke er så rare. Og det prøver vi lige at se, om vi kan drysse over med let hånd. Det er sådan en hindbær-snebær. Se nu der. Det har jeg så gengæld fået lavet rigeligt i dag. Det er jo godt at vide. At vi ikke kommer til at stå og mangle det. Så havde jeg en anden idé om, at man kunne... Kan man også. Der er sådan nogle ridser i. Dem kunne man også have lavet lige. Men nu er det jo en rustikkage, og derfor så vælger jeg at lave dem skæve. Så kører vi lige den anden vej. Sådan. Så skal de skæres ud i mindre stykker. Og det gør jeg lige. Så er vi tilbage lige om lidt med perfekte hindbærsnitter. Det blev så den rustikke hindbærsnitte. Og nu skal jeg jo sige, at når man skærer sådan en ud, så er der nogle endestykker. Og vi kan ikke længere samle en hel pladekage, vil jeg sige. Der er forskellige hjælpere til stede i køkkenet, og de har gjort deres indtog. Og hvis jeg selv har hindbær om munden, så er det lige det blæst op på. Så det er ikke mig, der har spist det. Eller noget. I hvert fald smager de afsindigt godt. De er måske ikke helt så kønne som hos bageren, men de er hjemmelavet. Og som sagt smager fantastisk. God arbejdsløst i køkkenet. Giv mig et lille... tommelfinger op nedenunder her, sådan en lille like. Husk at abonnere på siden, så kan du følge med i de øvrige opskrifter, der kommer. Og så kan du finde tidligere, altså gamle opskrifter, inde på Facebook på siden Flemmings Lækkerier. Velbekomme.